Hej og velkommen til endnu en video om Clash Royale på dansk. Pro vs Pro, Morten vs Rainbow. Jeg har i et stykke tid prøvet at få Morten ind på kanalen, og nu lykkes det. Hvis ikke I kender Morten, så er han også i min verden relativt ny på leaderboardet. Det som han har fortalt mig er, at han har spillet med Royal Giant lige indtil den blev dårligere. Så valgte han at gå over til at spille et graveyard deck. Og det er åbenbart gået rigtig, rigtig godt for ham. Som I kan se over til ned under mig faktisk, så har der altså rigtig, rigtig fint. Normalt ville man måske ikke lige tænke, at det var super imponerende at lægge det op. Men hvis man kigger på Mortens kort, nu har jeg ikke lige nogen profil over ham. Men så finder man ud af, at han faktisk næsten er free to play. Han har stort set ikke brugt en krone på Clash Royale. Og det gør det bare sindssygt imponerende, at han kan være med helt herop. Han har været en lille smule nervøs for at skulle møde Rainbow, og det forstår jeg udmærket godt. Først og fremmest fordi, at Rainbow han er et bæst. Dernæst så fordi, at Rainbow 3 musketerer, det går bare sindssygt godt for ham. Men no matter what, så er jeg super spændt på at se, om Morten han kan trylle noget fantastisk frem her. Først og fremmest så skal Morten selvfølgelig passe sindssygt meget på, at han ikke bruger sin fireball på nogle uheldige tidspunkter. Før var han selvfølgelig en lille smule tvunget til at bruge den, fordi at Rainbow han havde kastet to collectors ned lige op ad hinanden, så det var muligt for Morten at få rigtig fin value for sin fireball. Faktisk et rigtig fint lille push her. Han får også et enkelt spring med Hogwideren. Og lige pt. Så står det faktisk rimelig godt til på Morten. Vi kan selvfølgelig se, at han er rimelig pæn med, når det kommer til elixir. Rainbow har først nu fået en collector op, og det stiller ham jo egentlig i en rigtig, rigtig fin situation. Han får også et enkelt hit på collectoren, og selvom man tænker, Goblin et hit på collector, herregud, det kan ikke betyde det store, så ender det faktisk med at være en rigtig, rigtig fin deal. Super fin push af Morten her. Nu er han nede på, at han kan smide to fireballs, en fireball og en lock nu, så 6 elixir på Mortens vedkommende. Han skal bare holde Rainbow væk fra tårnet i 40 sekunder, og så har han fået styr på den her kamp her. Han har også et rigtig, rigtig fint dæk til faktisk at counter hans Rainbows musketerer med her. Og super fint træk af Morten at bruge sin skillsarme her til at counter musketerer og battle ram med. Det kunne godt ligne, at Rainbow ikke når at få hævet en sejr hjem her. Morten kaster et stykke fireball i hovedet, og Hogwideren tager resten af tårnet ud. 10 sekunder tilbage skal han bare forsvare, og jeg er ret sikker på, at Morten han sidder og småjubler lidt, fordi det ligner en sejr til ham, og det er sgu flot spillet. Og det bliver spændende at se, om Rainbow han kan trylle noget magi frem i det næste spil. Indtil videre 1-0 til Morten. Over Rainbow. Og Rainbow han er bare lynhurtigt klar igen. Det bliver spændende at se, om Morten har skiftet dæk, eller om Rainbow for den sags skyld har skiftet dæk. Rainbow har spillet med det her Battle Ram Free Musketeer dæk i rigtig, rigtig lang tid nu, og han er eddermame skrab til det. Han vandt jo 1000-mandsturneringen for ikke så sindssygt lang tid siden. Og det vidner også bare om, at Rainbow han har fuldstændig styr på, hvad han laver. Garanti for, at Morten har skiftet dæk. Jeg tror, at Morten spiller med hans ladderdæk nu. Jeg kan ikke huske det helt præcis, men i hvert fald så, at der er Baby Dragon, der er Barbarians og et stykke Graveyard. Morten fortalte mig i et lille interview, jeg havde med ham, at han tit brugte sin Baby Dragon til at tanke for hans Graveyard. Først og fremmest fordi, at Baby Dragon den kan virke en lille smule forudsigelig som tank for Graveyarden, og dernæst fordi Baby Dragon er relativt svær at counter. Så sindssygt interessant, og vi kan også se, at Rainbow har skiftet dæk. Det ligner et minor control deck, så jeg kunne forestille mig, at Rainbows to sidste kort, det er et stykke Poison og et stykke Inferno Tower. Og man kan sige, hvis jeg har styr på mine decks her, så står Morten rimelig godt stillet. Selvfølgelig har Rainbow et par counters i form af Lock, i form af Skeletons, i form af Electro Wizard og Knighten, men det er ikke super duper counters, så et godt push afsted fra Mortens side af, og så kan det godt komme til at gøre ondt på Rainbow igen.
Men vi ved også alle sammen, at Rainbow er så dygtig en Clash Royale-spiller, så han ved præcis, hvornår man skal presse, og hvornår man skal spille defensivt. Og indtil videre, så må man sige, at det er relativt lige 500 HP's forskel. Og det er jo ikke for sjov, at vi har inviteret Morten med. Han er en af de få senior, der er i toppen af Clash Royale. Med en alder på plus 30, så kan det godt være, at selvtilliden den måske ikke er i top, når vi snakker med ham. Men jeg er slet ikke i tvivl om, at han er helt i top, når vi snakker dansk Clash Royale. Op med selvtilliden, Marker. Der er ingen grund til at være bange for at spille med Rainbow. Du kan sagtens matche ham på en god dag. Selvom vi alle sammen er enige om, at Rainbow er en rigtig, rigtig dygtig Clash Royale-spiller. Indtil videre, så har Morten i hvert fald rigtig godt styr på Rainbow. Der er stadig 500 HP's forskel, og man kan sige, at ingen af de her to dæk egner sig sindssygt meget til at spille en duel, hvor man har mistet et tower. Fordi når man aktiverer King Tower, så bliver begge dæks enormt meget sværere. Nu vil jeg i hvert fald ned i, at der kan kastes et stykke Fireball afsted fra Mortens vedkommende, så han skal sådan set bare holde den i live her. Det bliver fandme close. Sygt nok 22 HP tilbage, og Morten han fører 2-0. Jeg er ret sikker på, at Rainbow altså hans statistik, når vi snakker pro vs pro, den er ikke fantastisk. Men det er trods alt ikke for sjov, at knægten altid er i toppen af leaderboardet i Danmark, og at han vinder en 1000-mandsturnering. Men pro vs pro, der skal han i hvert fald lige optimere sit spil endnu mere. Men det bliver spændende at se, om han kan lave et af de vildeste comeback i pro vs pro DK mode historien. Det er jo sådan, at man spiller først til 3, så bedst af 5 spil. Indtil videre, så er vi jo ude i, at Rainbow han skal vinde de næste 3 spil for at være chance her. Altså matchbold til Morten, hvis man kan sige det på den måde. Hvis I så den video, der var i går, bare lige for lige at tage lidt snak om det, så lagde I måske mærke til, at den redigerede på en lidt anden måde, end videoer normalt bliver lavet på. Det er fordi gode Nora, han har sat sig for at lave lidt sjov og ballade med nogle af videoer. Jeg synes, det fungerer rigtig, rigtig fint. Det er jo første gang, vi har lavet det mode, og jeg regner med og håber på, at Nora han er fast på, at vi kommer til at lave en gang ugentligt, eller måske to, noget lidt mere useriøst, noget sjovt ballade, hvor at Nora han får lov at være en lille smule kreativ og proppe nogle fede effekter ind i mit, hvad kan man sige, video setup. Jeg synes i hvert fald, at det var rigtig, rigtig nice, det han fik sat sammen, og det håber jeg også bare, I synes. Og helt klart et kæmpe thumbs up til Nora. Mega, mega fedt arbejde. Indtil videre, så har Rainbow fået en lille smule styr på sagerne herovre. Men det bliver spændende at se, hvad udfaldet bliver her. Jeg vil jo sige i det her tilfælde, at Rainbow har et deck, der counter Mortens rigtig, rigtig pænt. Han har selvfølgelig sin Inferno Tower, som er super counter til Hogwideren. Derudover så har han Lock, som bliver sindssygt vigtig i det her spil her, fordi han både skal tage Goblin Barrel, Princess, Goblin Gang ud, og det kan selvfølgelig godt være en lille smule pres for Rainbow, men jeg tror, at han kan håndtere det her, for han også kastet en rigtig, rigtig fin Lock afsted. Det der er lidt problemet for Morten er, at han ikke har noget super counter imod Minor Poison. Han kan ikke spille nogen Skeleton Army. Den vil dø med det samme. Han kan ikke spille nogen Goblin Gang. Den vil også dø med det samme. Så det bliver rigtig, rigtig spændende at se udfaldet her. Endnu en gang. Ingen lock fra Rainbow. Jeg tror simpelthen ikke, han havde råd til den. Men han havde kunne få en kæmpe value lock. Og det er bare til Mortens fordel, at han lige får skadet en lille smule på tårnet. Men hold da op, det er en lige affære, vi er ude i her. Endnu en gang. Miner er stiger sted. Og lock. Hogwarter er stadig i den anden side. Man skal virkelig holde tungen lige i munden her. Nu mister Rainbow 2, så meget vil jeg gerne sige, men med 20 sekunder tilbage, så føler jeg mig ret overbevist om, at Rainbow også godt kan nå at lægge et af Mortens tårne ned. Miner, Poison og worst case scenario, så skal han ud og bruge en lock her. Jeg tror, han skal til at bruge en lock. Det gør han også. Lige præcis. Det handler om at kunne sine tal og have fornemmelsen om Mineren den har fået et
et hit ind, der er nok til, at man ikke behøver at logge den. Her der gjorde Rainbow i hvert fald det helt rigtige. Og nu bliver det spændende, fordi ingen af dem har, ligesom før, et dæk, der er super godt, når Kingstown er blevet aktiveret. Mortens dæk, synes jeg personligt, er en lille bitte smule bedre i den her situation her. Men det handler i sidste ende om, at der ikke bliver lavet små fejl. For eksempel det med, at Morten får spillet sin Princess, så den dør til Poison. Der var der ingen grund til tre elixir direkte ud af vinduet. Og det er sådan nogle små ting, der kan have kostet et spil på det her niveau her. Og det bliver bare mega spændende at se, om Rainbow kan først og fremmest vinde den her, men også måske gøre comeback i næste par spil her. Rainbow spiller en lille smule defensivt herover. Det ligner næsten, at Morten han har prøvet at kaste lidt fokus på Kingstoweret i stedet for. Miner på Princess. Det er aldrig rigtig sjovt at gøre sådan, men det er jo sindssygt vigtigt, at man får forholdet. Det tog bare en lille smule i live, så man ikke er helt presset, og Morten tænker, at han kan begynde at fireball og lock det ud. Men det kunne også godt gå hen og blive uregjort. Slam fireball Inferno Tower. Morten skal ikke nyde noget af den miner der, det er i hvert fald helt sikkert. Det ligner næsten, at han spiller på uregjort nu, men det bliver spændende at se lige, hvad der kommer til at ske her til sidst. Det er altså en ond kombination med den her Goblin Game og Hogwider i samme omgang. Og igen, rigtig fint push herover for Rainbow, der får taget tre elixir ud i form af Skeleton Armeen. Og 1 minut 10 sekunder tilbage. Der er alligevel en lille smule travlt, når man tænker på, at stort set siden overtiden, der er ikke blevet så stor skade på tårnet. Nu skal der lokkes. Det bliver close det her. Jeg ved næsten ikke, hvad jeg skal sige. Jeg tror sgu Morten, han hiver den hjem. Det gør han. Det er close. Sygt nok. Morten 3-0. Rainbow. Det er bedre her næste gang. Jeg er helt sikker på, at Rainbow han stadig er frisk på at lave noget pro versus pro. Han skal ret op for... Han skal ret op på den statistik, han har lige indtil videre. Og som sagt, så er jeg slet ikke i tvivl om, at Rainbow er en af Danmarks allerbedste Clash Royale-spillere. Godt gået, Morten. Well played. Mere end at sige til det. Jeg håber bare, at I synes med den video. Smid lige en thumbs up og glem ikke at subscribe, så du altid ved, når der kommer nye videoer om Clash Royale på dansk.